Goddag, mit navn er Mikkel Eskildsen. Jeg har inviteret Marianne Eskildsen her i studiet for at interviewe hende omkring velfærdsstaten i klemme. Goddag Mikkel. Goddag Marianne. Jeg er Mikkels mor. Du arbejder på Østergades Apotek i Herning. Ja, det gør jeg. Det vil sige, at du er jo selvfølgelig en form for ekspert i vores sundhedssystem og hvordan det fungerer. Har politikerne påvirket dit erhverv på nogen måde i den seneste tid? Ja, det har de. Det har de blandt andet nu her 1. marts, der kommer det en ny lov, hvor narkomaner selv skal betale for deres små værktøjsposer, som de får på apoteket. Værktøjsposer, det er sådan et lille sæt, de kan komme ind og få gratis. Hvor der er sprøjter og kanyler og en lille plastikbager og en lille vatrondel og lidt vand, som er pakket i sådan nogle små poser. Dem har de kunne få gratis indtil nu, men fra 1. marts skal de betale 40 kroner per stykke. Nå, og hvor mange udleverer jeg sådan om dagen og ugen? Nok cirka 500 om ugen. Det er jo et rimelig højt antal, altså. Hvorfor har politikerne tænkt sig at stoppe med at udlevere dem? Jamen, det er på grund af besparelser. Altså, hvad tror du, det har nogle konsekvenser for vores sundhedssystem? Altså, kan det ikke sådan blive til en omkostning i stedet for en besparelse? Jo, helt bestemt. Altså, grunden til, at de i sin tid lavede de små poser, som de kunne få gratis, det var for at undgå, at narkomanerne brugte de samme kanyler. Hvis de brugte de samme, så var det mange, der blev smittet med sygdomme. Og når de skal opløse deres heroin eller andre stoffer, så tog de bare, narkomanerne før i tiden, bare noget urin eller noget kloakvand, eller hvad de nu lige havde i nærheden, og opløste det i. Men ved at de har fået udleveret lidt vand med, så er det rent, og det opløser de sig i, så bliver de ikke så syge. Så det vil sige, at deres behandling af disse sygdomme vil jo sådan set blive en større omkostning end besparelse, så det er meget kortsigtet. Det tror jeg. Jeg tror, at når de skal betale 40 kroner for sådan et sæt værktøj, så vil de ikke have penge til det. Og derved vil de komme til at bruge de samme kanyler, og måske kan man også forestille sig, at kriminaliteten vil stige, fordi de skal tjene nogle penge til dem. Så der kan simpelthen også ske forandringer i vores sådan generelle sikkerhed faktisk på grund af det. Ja, det kan sagtens. Og også det at hvis de kun har nogle få kanyler, så vil de bruge de samme, og så vil de måske bare være ligeglade og smide dem alle vegne. Og så er det også nogen, der kan komme til at træde på dem, og måske blive smittet med hepatitis, leverbetændelse eller med AIDS, eller hvad det nu kan være. Så det er til fare for Gud og hver mand næsten. Altså, det vil sige, for eksempel, hvis lille Anne sidder ude på legepladsen og finder en kanyl, stikker sig på den, så kan det være, at hun måske bliver mere end 30. Ja, det er svært at sige. Men i hvert fald så er det et skridt tilbage for samfundet. Det går nedad simpelthen med den her besparelse. Ja. Et skridt i den forkerte retning. Det var så politikere, hvordan de har påvirket dit erhverv. Hvordan tror du, det vil være? Altså, nu er du jo over de 45, som er grænsen for efterløn, hvis den bliver fjernet. Hvordan tror du, det vil være, hvis den bliver afskaffet? Altså jeg kan godt se, at det er vigtigt, at der er mange på arbejdsmarkedet, så man kan tjene nogle penge. Og jeg synes også, det er rigtigt, men jeg tror, det er et andet samfundsmæssigt problem, som man lidt har overset, og det er, at folk bliver ældre, når de så går på pension, og hvem skal så passe børnebørnene, når de er syge? For forældrene er på arbejdsmarkedet, og bedsteforældrene er på arbejdsmarkedet så lang tid, så når børnebørnene så er syge, så vil de nok komme alt for tidligt i institutionen igen, før de er rigtig raske, fordi der ikke rigtig er nogen til at passe dem. Så det vil være mere en belastning, og det vil øge forventninger til vores sociale institutioner?
Ja, det tror jeg, fordi når børn de kommer tidligere, allerede nu ved vi jo, at der er mange forældre, som bare giver dem noget febernedsættende, smertestillende, en stikpille om morgenen, og så kan de holde i 8 timer. Men de er jo påvirket, sløve og kan ikke koncentrere sig, de er jo ikke friske. Så det vil sige for eksempel, at en almindelig skoleelev vil have nedsat indlæring, og dermed vil de måske ikke få noget vigtigt med i skolen simpelthen. Ja, altså i hvert fald i de små klasser, når de bliver lidt ældre, så kan de jo godt være alene hjemme, hvis de er syge. Men børnehavebørn og i de første år i skolen, der tror jeg, det vil påvirke at de vil komme for tidligt i skole. De vil ikke være friske, og så vil de ikke få den indlæring, som de skal have. Og et eller andet sted, så vil det måske også forringe deres sådan sociale evner simpelthen. Altså det faktum, at de måske ikke kan komme ud og lege, men i stedet for må sidde inde og drikke noget varmt saftevand, eller hvad du ellers vil kræve af. Ja, det tror jeg også. Og det vil trække tiden ud. Det vil tage længere tid, inden de er friske og har overskud til at kunne være sammen med andre på en rigtig måde. Men i... Ja. Så du skal afslutte. Stop.